Velkommen til DK Docs TV Update. Mit navn er Morten Koch. Jeg sidder i dag sammen med Carl Henrik Rørbæk, og vi skal tale om terrorpakkerne og hvordan de har påvirket vores samfund. Carl Henrik, hvornår er det, vores demokrati kørt af sporet, som du mener, det har gjort? Jamen, det gjorde det jo med terrorpakke 1. Det var den helt store og skelsættende begivenhed, hvor de almindelige forfatningsmæssige garantier for den individuel frihed og retssikkerhedsgarantierne blev sat ud af kraft. Hvordan det? Det gjorde de med det, som man kalder terrorpakke 1. Regeringens lovforslag er et svar på terrorangrebet på USA den 11. september. Der kommer en særlig terrorismeparagraf i straffeloven. Bestående af ændringer af hundredvis af bestemmelser i vores straffelov og retsplejelov og forskellige andre love, som samlet set betød en tilsidesættelse af meddelelseshemmeligheden, først og fremmest og desuden af retssikkerhedsgarantierne i en lang række andre sammenhæng. Det største problem, eller det første problem, kan man sige, det er selve definitionen af terror. Jeg tror, der har været en almindelig konsensus om, inden terrorpakke 1, at terror, det var voldshandlinger, som rettede sig mod uskyldige civile, eller hvor der var stor sandsynlighed for, at uskyldige civile ville blive ofre. Men nu defineres terrorisme altså efter 2002. Den, som med forsæt til at skræmme en befolkning i alvorlig grad, eller uretmæssigt at tvinge danske eller udenlandske offentlige myndigheder eller internationale organisationer til at foretage eller undlade at foretage en handling, eller at destabilisere eller ødelægge et lands eller en international organisations grundlæggende politiske, forfatningsmæssige, økonomiske eller samfundsmæssige strukturer. Og det kan man sige, det er jo en ekstremt vid definition. Ja, præcis. Hvordan skal det tolkes? Gør sig gældende for retsforfølgelsen af de her meget løst definerede forbrydelser, det er, at man ganger den almindelige strafferamme med 2, og i øvrigt kan man straffe med fængsel på indtil livstid. Derudover så indføres der en række andre bestemmelser, som er uforenelige med det, vi indtil nu har opfattet som retssamfund, nemlig at man kan for eksempel kan konfiskere penge på den blotte mistanke om, at de er bestemt til terror eller til terrororganisationer. Fordi hvis man har købt mad til terrorister for eksempel, så er det også det lige så strafbart som at forsyne dem med sprængstoffer eller våben. Og der er adskillige eksempler på, at folk har fået konfiskeret eller indefrosset formuer med henvisning til den her bestemmelse, uden at der altså for det første er fremlagt noget, der kunne minde om beviser, og for det andet så indebærer terrorpakken også, at man ikke har mulighed for domstolsprøvelse. Man har altså ikke mulighed for at få de her konfiskationer eller indefrysninger prøvet ved en domstol. Hvad har det her betydning? Jamen, det er fuldstændig uantageligt i det retssamfund. Det kan ikke lade sig gøre. Altså, hvilket som helst skridt, som myndighederne måtte tage mod en person, skal altid kunne prøves ved en domstol. Det er et fuldstændig ufravigeligt grundprincip i et retssamfund. Og det kan altså ikke ske længere. Medvirken til terror, det bliver nu også fortolket ekstremt bredt. Der stilles ikke nogen særlig omfattende beviskrav længere. Der stilles for eksempel ikke krav til, at det kan bevises, at der har været forsæt til at hjælpe den her terrororganisation. Og der er eksempler på, at sådan nogle bazaarer, hvor man har solgt, jeg ved, hvad man nu sælger på en bazaar til fordel for nødlidende civile i Gaza-området, det har medført til straffe for medvirken til terror, fordi man hævder, at de her penge i virkeligheden er gået til Hamas, som jo altså er en terrororganisation.
Så har man indført hemmelige retssager, og det er igen noget, som bryder fuldstændig afgørende med principperne i et retssamfund. Vi har fuld offentlighed i retsplejen i det her land, men nu har man altså indført hemmelige retssager, sådan så hvis myndighederne ikke ønsker, at offentligheden skal få del i, hvad der foregår i retslokalet, så kan man bare mørklægge sagen fuldstændig. Ja, men det er jo selvfølgelig noget, som er blevet gjort, fordi at vi er blevet udsat for en trussel igennem de sidste 15 år. Jamen, der har jo ikke været nogen trussel. Vi er jo ikke blevet udsat for terror i nogen som helst målelig grad. Der var der større risiko for terrorangreb i 70'erne. Jamen, kunne det ikke være netop, fordi vi har sat de her forbehold op, at der ikke Nej, fordi så ville vi jo have hørt om, at man havde forhindret terror. Politiet, de rykker jo ud med omfattende reklame for sig selv hver gang, de mener at have forhindret terrorhandlinger. Og det eneste og de eneste sager, vi sådan set har haft, det har været nogle knægte fra Balkan i Glostrup, som havde anskaffet noget sprængstof for nogle pakistanske taxachauffører i Nordvest, som havde anskaffet kemikalier, der kunne benyttes til fremstilling af sprængstof. Det er sådan set det nærmeste, vi har været. Så er der selvfølgelig den her hændelse ved Krudttønden og synagogen, men den kan jo ikke klassificeres som terror, fordi det var en tydeligvis sindsforvirret person, der udførte de her handlinger, og han havde ikke noget terrornetværk, der var ikke nogen terrororganisation bag ham. Nej, det er jo sådan. Men derimod så har vi haft hemmelige retssager, og det viser jo igen altså, hvilket skred terrorpakkerne har betydet i forhold til hele retssikkerheden. Fordi man har benyttet hemmelige retssager i helt andre sammenhæng. Den finske professor Timo Kivimäki blev dømt efter den svage spionageparagraf, jeg tror det var i 2012. Og det skete for dobbelt lukkede døre. Og det er så meget mere grotesk, som den svage spionageparagraf jo altså ikke omhandler udlevering af klassificerede oplysninger til et fremmed land, men derimod andre former for hjælp eller bistand, som ikke er umiddelbart kritisk for landets sikkerhed. Og det Timo Kivimäki havde gjort, var, at han havde til den russiske ambassade havde sendt nogle forskellige artikler om sikkerhedspolitiske emner, som han havde skrevet og som havde været offentliggjort i almindeligt tilgængelige tidsskrifter, og som russerne derfor sagtens skulle have skaffet sig selv. Og derudover så havde han gjort dem opmærksom på nogle særlige begavede studerende, han havde, sådan som en eller anden slags form for jobformidling eller sådan noget den stil. Og det, der er problemet i den her sammenhæng, det er jo, at eftersom vi nu ikke ved nøjagtigt, hvad det var, Timo Kivimäki blev dømt for, så er der altså ingen, der kender retstilstanden. Der er ingen, der ved, hvor grænsen for, hvad man må gøre i forhold til et andet lands repræsentation eller myndigheder, hvor den går. Og det skaber jo en intimidering af befolkningen uden lige. Ja. Vi kan aldrig vide, hvornår vi går skyldige i noget strafbart. Nej, og det er jo også lidt det, som vi har været inde på, at vi ved faktisk ikke rigtigt, hvad er det, vi skal gøre. Du nævner, altså hvis vi kigger i terrorloven pakke 1, der står det jo nævnt, at noget som graffiti og andre ting i den, altså, som vi måske vil kalde bagatellverdenen. Altså det er jo bagateller og... Ja, der står ikke graffiti, men det sådan kunne det tolkes. De nye regler er ret så skrappe. Politiet får langt mere vidtgående adgang til overvågning og registrering af telefonsamtaler og ved brug af internettet. Og det bliver nu muligt at udvise også danske statsborgere til strafforfølgelse i andre lande, hvis de er begået terrorforbrydelser der. Dertil kommer paragrafer med hårde fængselsstraffe. Livsvarigt, hvis man som led i terrorisme begår forbrydelser som drab og overfald, frihedsberøvelser og pengeafpresning. Ja, selv groft hærværk som led i terror skal kunne give livsvarigt. Ja, altså hærværk mod en international organisation, og det kunne fx være et multinationalt selskabs ejendom, det kan efter omstændighederne vurderes til at være terror. Okay. Det er jo nærmest absurd for almindelige danskere, hvis det er, at man kan gøre noget så simpelt som at lave nogle
minimale lovovertrædelser, og det lige pludselig kommer ind under terrorpakken. Altså, ja, det er fuldstændig vanvittigt. Det må da være gjort mere specifikt. Carl Henrik, det må da være gjort mere specifikt for borgerne, sådan, så at vi ikke lever i sådan, det er jo ikke, der må ikke, kan ikke være sådan en gråzone. Altså, det nej, lyder meget svært. Det er ikke andet end gråzoner. Og det bliver endnu værre med terrorpark 2. Okay, hvordan det? Jamen det gør, der udvider man de her definitioner uden på nogen måde og gøre dem tydeligere eller klargøre, hvad det egentlig er, man mener med dem. Og det er et sådan omfang, at politi og anklagemyndighed i forbindelse med terrorpark 2 i 2006 kom ud og sagde, at de forstod simpelthen ikke, hvad der stod i de her bestemmelser. De anede ikke, hvad det var for handlinger, de skulle rejse sigtelse for. Men hvis ikke de ved det, hvem skal så vide det? Ja, lige nøjagtigt. Det vil altså sige, at vi skal bare leve i evig frygt for, at hvis myndigheden beslutter det, så kan vi sigtes for et eller andet fuldstændig absurd. Som for eksempel graffiti, arbejdskampe, arbejdsnedlæggelser, demonstrationer osv. osv. Greenpeace gennemfører en aktion mod gensplejsede afgrøder ved landbrugets hovedkvarter Akselborg i København. Aktivisterne trænger ulovligt ind i Akselborg og hænger et kæmpe banner op. Samme metode har Greenpeace-aktivister brugt ved snesevis af tidligere aktioner, og det plejer at udløse en bøde til hver enkelt aktivist. For første gang anklages nu også organisationen Greenpeace med en paragraf fra den såkaldte terrorlovpakke. Det er paragraf 114, det er straffelovens paragraf 114 i terrorpakke 1. Ikke? Og der finder så en udvidelse af den her, uklarhed sted i forbindelse med terrorpakke 2, ligesom man udvider politiets adgang til at foretage aflytninger uden medvirkning af en dommer. Men der må have været masser af advokater og dommer, der netop har været ude og sige, at det er helt forrygt. Det er der sandelig også. I forbindelse med terrorpakke 1, der tror jeg nok, at befolkningen var temmelig lammet. Ja, det var det helt tilbage i starten af 2000. Det efter den 11. september 2001. Ja. Der gik der kun 2 måneder. Før den danske terrorpakke blev fremlagt. Det var Lene Espersen, der havde... Nej, det var Frank Jensen, der var justitsminister. Det var under den socialdemokratiske regering. Og det tog ham kun 2 måneder at fremlægge det her meget, meget omfattende lovkompleks, som jo efter en tidligere professor i statsforfatningsret, som jeg kender, udsagn, har taget flere år forberedt. Og den europæiske terrorpakke kom så, jeg tror, i begyndelsen af februar 2002, og når man sammenligner de 2 aktstykker, så kan man jo også ligefrem se oversættelsesfejlen i den danske. Ikke? Danskerne havde bare været meget hurtige til at oversætte den europæiske terrorpakke, så vi kunne være først til at fremlægge den. Altså, lad mig lige forstå det ret. Ja. Du siger, at vi har med en terrorpakke en lovgivning at gøre, som er blevet lavet flere år for inden 9/11 overhovedet skete. Det er der ikke nogen som helst tvivl om. Det er der ikke nogen jurister, der er i tvivl om, at den her er en så omfattende lovpakke, den må have været under forberedelse meget længe inden den 11. september. Det er nærmest uforståeligt, når man sidder altså over, når man hører de her ting, fordi det tegner jo et lidt abstrakt billede i forhold til hvordan, altså de har allerede planlagt det, ligesom om at de nærmest skulle have vidst, at der ville ske nogle ting, eller at det var lige meget om der ville ske nogle ting, så ville de gennemføre det her. På samme tid træder daværende statsminister Poul Nyrup Rasmussen ind i statsministeriet for at holde et sikkerhedsrådsmøde. Nogenlunde i det øjeblik, jeg træder ind i statsministeriet, får jeg at vide, at det første tårn er nu helt kollapset. Jeg får en melding, jeg tror, 5-10 minutter før det fysisk sker, at nu er der overhængende risiko for, at tårnene kollapser. Så jeg vidste, at katastrofen var på vej. Og får det så endelig bekræftet i det øjeblik, jeg træder ind, tror jeg, i huset. Jamen, der har været en vilje til at gennemføre det her længe inden, at det her terrorangreb fandt sted. Og hvad årsagen og motiven så har været til det, det skal jeg ikke udtale mig om, men for mig er det ganske klart, at der længe har været en vilje til at afskaffe demokratiet, sådan som vi kender det. Og hvem er det, der har stået bag det? NATO, EU? Hvem er det, der har stået bag det her? Det kan jo være svært og umiddelbart at gennemskue, men det er i hvert fald ganske ubestrideligt, at der er en meget, meget høj grad af koordination
både med hensyn til indholdet af de her terrorbestemmelser, som er indført i alle vestlige lande, og med hensyn til tidspunktet. Man har så valgt at lade den her mærkværdige begivenhed i New York være det, der udløste fremlæggelsen af de her bestemmelser. Og så har man simpelthen i Danmark valgt at oversætte den, og der, som du siger, der er en masse fejl i direkte. Det er nærmest bare dengang havde vi ikke Google Translate, men det er lige før, det bare har været Google Translate. Ja, det er i hvert fald ikke sådan helt kompetent. Hvad skal der til for at løse det her problem? Og der mener jeg, at vi retssikkerhedsmæssigt langt derinde på den helt rigtige vej, og ikke går over nogle grænser med det, der ligger her. Men det er jo sådan en personlig afvejning, tror jeg, hvor meget hensyn til kriminalitetsbekæmpelse skal veje i forhold til sådan meget hellige principper om retssikkerhed. Og der har jeg ment, at kriminalitetsbekæmpelsen den skulle veje en smule tungere, end den har gjort hidtil. Hvordan kan det her overhovedet lade sig gøre i et retssamfund som Danmark? Jamen, det er et godt spørgsmål. Der kom jo altså også især fra advokatnævnets eller advokatrådets side meget kraftige protester over en lang række af de her bestemmelser. Men derimod så forholdt dommerforeningen sig mere eller mindre passiv. Og jeg tror, at deres høringssvar, det fylder en halv side eller sådan noget. Okay, ja, der er altså advokatrådets høringssvar. Advokatrådets høringssvar fylder. Det er meget digert. Det fylder 18 sider i alt. 18 sider? Det fylder 18 sider, ja. Og dommerforeningen fylder en halv. Og i forbindelse med terrorpakke 2, der vælter det simpelthen ind med høringssvar, uopfordrede høringssvar fra alle mulige organisationer. Ikke alene fra advokatrådet, og igen så kommer der stort set ingenting fra dommerforeningen. De mener, at det er alt sammen et spørgsmål om politik. Så vi kan altså ikke forvente, at den danske dommerstand på nogen måde vil stille sig an som en forsvarer for det demokrati, af hvilken de er en afgørende del. Der er FN-forbundet, der er Forbrugerrådet protesterer, Landsforeningen af Beskikkede Advokater protesterer, 3F protesterer, fuldstændig uopfordret. Og hvad er det, de protesterer over? De protesterer over de her vanvittige bestemmelser, som tilsyneladende vil kunne kriminalisere almindelige demokratiske handlinger. En anden konsekvens af terrorpakke 1, det er, at man nu kan udlevere danskere til retsforfølgelse i udlandet. Og det har man ikke kunnet før. Man har altid haft den holdning, at det at være dansk statsborger, det betød, at hvis man havde begået en strafbar handling et andet sted, så skulle man retsforfølges i Danmark, hvor der var sikkerhed for, at den sigtede ville få en fair retssag, og at de almindelige retssikkerhedsgarantier var i kraft. Men igen, det må være nogle alvorlige sager, hvor det her det kan ske. Nej, det er det nemlig ikke bare. Ifølge advokatrådet, så kan man sådan som bestemmelserne er formuleret, udvises til lande, eller udleveres til lande, som man ingen tilknytning har til, og får helt petitesseagtige forbrydelser, såsom tjekfalsk til 500 kroner eller butikstyveri. Det er advokatrådet, der har været ude ja, at sige det? Det er det. Men så har vi jo ikke længere noget lovsamfund. Så har vi ikke noget demokrati. Nej, det har tilbage. Vi ikke, og der har jo også været sager om udlevering af danske statsborgere. Der var en sag om en kvinde fra Lyngby, som krævedes udleveret til USA, og det var for narkohandel. Det er rigtigt, ja. Det blev hun så ikke, fordi det viste sig, da hun først kom til USA og blev stillet for en domstol, der så var sagen forældet efter amerikansk ret. Det havde man altså ikke gjort, den ulejlighed undersøge Justitsministeriet. De sendte hende bare afsted, simpelthen? De sendte hende bare afsted. Og så var der jo den berømte sag omkring Niels Christian Nielsen, som stod for en våbennedkastning i West Bengal i Indien i 1995, tror jeg det var. Og ham havde man simpelthen fra Justitsministeriets side til hensigt at udlevere til retsforfølgelse i Indien for en handling, som på tidspunktet for handlingen ikke var strafbar efter dansk ret, og som desuden efter dansk ret jo altså for længst var forældet. Han blev så ikke udleveret, og det skyldes, at man ikke kunne garantere, at hans menneskerettigheder ville blive overholdt i et indisk fængsel.
Altså, du har jo nævnt over for mig før, at det her, de her terrorpakker, det er en systematisk afskaffelse af demokratiet. Kan du lige runde op og forklare den sådan helt kort og præcis? Der vil for eksempel også kunne blive tale om udlevering for politiske forbrydelser. Altså for det, vi må opfatte som politiske forbrydelser. Ikke sandt? Og det er jo et vidt begreb. Ja, det er et meget vidt begreb. Ikke? Det, hvis noget er strafbart efter et eller andet lands lov, så bliver der ikke længere stillet krav til, at det også skal være strafbart efter dansk ret. Hvilken retssikkerhed har vi så i Danmark? Vi har ingen retssikkerhed. Der er ingen retssikkerhed tilbage i Danmark, simpelthen? Nej, det mener jeg ikke. Og hvad skal vi gøre ved det her? Jamen, vi må jo sige fra. Det er der bare ikke rigtig nogen, der gør. Man har måske nok protesteret, men man siger jo ikke fra. Så, fordi det, sådan at forstå, at man fortsat medvirker til administrationen af de her ting, hvor der heller ikke har været så mange sager, så der har ikke været så mange muligheder for at sige fra. Men det er jo ganske tydeligt, at der nu venter en yderligere reduktion af de rettigheder, som vi siden 1848 har anset for selvfølgelig. Der er nu indført censur i Tyskland, og vi kan forvente, at den breder sig til det øvrige EU og hermed også til Danmark. Ja, du har jo faktisk lavet en skrivelse. Vil du lige hurtigt komme ind på den? Altså i 2006, da man gennemførte terrorpakke 2, der skrev jeg et læserbrev, som ingen aviser ville optage, og så lagde jeg det ud på min egen hjemmeside. Og der fremsætter jeg følgende spot om. Den næste terrorpakke vil komme til at indeholde strafbestemmelser for udbredelse af disinformation i gåseøjne. Resonementet, som jeg kan høre fra mig, fremsagt med statsministerens, altså Anders Fogh Rasmussens, kvækkende stemme, er følgende. I informationssamfundet er det informationer, der afgør de beslutninger, der træffes, både af virksomhederne, myndighederne og den enkelte. Informationer er penge, og informationer kan betyde liv og død. Derfor er den bevidste udbredelse af falske informationer en kriminel handling, der kan betyde tab, ødelæggelse og yderste konsekvent tabet af menneskeliv. Derfor er det nødvendigt at skride ind over for den strøm af usandheder, der dagligt udsendes via nettet og andre medier til befolkningen. Det er naturligvis regeringen, der suverænt afgør, hvad der er disinformation, og hvad der er sandt, og hvad der er løgn. Når dette sker, er vores demokrati afgået ved døden. Og tro mig, det vil ske. Det skrev jeg altså for 11 år siden. Det er 11 år siden, og der mener du, vi er på vej godt hen imod nu? Det er det, der er ved at ske nu. Det er der ikke nogen som helst tvivl om. I Tyskland, der har man fra 1. oktober indført censur, og det betyder altså, at de sociale medier, de får 24 timer, eller i mere komplicerede tilfælde, 7 dage til at fjerne, hvad et eller andet regeringsnævn anser for fake news eller disinformation fra deres sider. Og hvis de ikke gør det, så kan de idømmes en bøde på op mod 50 millioner euro per opslag. Se, det er jo ikke noget, vi håber, der sker i Danmark. Nej, men der er ingen tvivl om, at der er, at tyskerne lægger pres på EU for at få udbredt de her bestemmelser til hele EU. Og når man ser den villighed, hvormed de danske myndigheder har efterkommet anmodningerne udefra om at gennemføre lovgivning, der underminerer vores forfatning, så må vi jo nok forvente, at det også vil komme til at ske her. Og Danmark vil måske endda blive et af de første lande, hvor man tager sådan nogle skridt. Hvis vi skal det her problem til livs, så er det altså nødvendigt, at man får suppleret det, som politiet allerede kan, med yderligere redskaber, for at komme rigtig godt til bunds i de her organiserede netværk. Ja, vi har været foregangsmænd før, når det kommer til disse ting. Ja. Og der er et eksempel her. Der er en journalist, der hedder Michael Stürzenberger, som
ved en distriktsdomstol i München har fået 6 måneders fængsel, fordi han på sin Facebook-side havde opslået et historisk foto af den tidligere stormufti af Jerusalem, Haj Amin al-Husseini, hvor denne giver hånd til en ledende nazistisk embedsmand i Berlin i 1941. Det er altså et fuldstændig historisk og autentisk foto. Anklageren beskyldte Stürzenberger for at opflamme til had mod islam og tilsværte islam ved at offentliggøre fotoet. Retten fandt Stürzenberger skyldig i at udsprede propaganda fra forfatningsfjendtlige organisationer. Okay, så fordi at der er et historisk billede, hvor en tysker og en muslim, en muslimsk leder, de giver hinanden hånd. Ja. Det er 1941, hvis det er 1941, under 2. verdenskrig. Det er under 2. verdenskrig. Så det er nu nok til, at man ryger 6 måneder i fængsel. Og den jurist, der har skrevet artiklen her, tilføjer, selvom den gensidige beundring, som engang eksisterede mellem al-Husseini og de tyske nazister, er en indiskutabel historisk kendsgerning, bliver historien altså nu øjensynligt skrevet om af tyske domstole. Stürzenberger har appelleret dommen. Men alene det, at en sådan dom kan afsiges, det er en fuldstændig ufattelig skandale efter min mening. Det er simpelthen enden på vores demokrati. Nu drejer det sig om den såkaldte lømmelpakke. Større bøder for gadeuorden og endnu flere dages fængsel for at forstyrre politiets arbejde. Jamen, der er kun en måde at forholde sig til det her på, og det er fuldstændig afvisning. Og den måde, vi må afvise det på, det er ved at nægte at medvirke. Og for det første at nægte at medvirke til håndhævelsen af de her bestemmelser. Og det er jo sådan noget, der vil påvile dommerstanden. Hvordan gør man det som almindelig borger? Jeg mener, at tiden er inde til massiv civil ulydighed. Forhåbentlig ikke. Forhåbentlig er der, altså, hvis det er så vidtfarende, som du siger, så er der forhåbentlig rigtig mange kloge mennesker derude, som er i gang med at samle sig og prøve at gøre noget ved det her. Det her er ikke så meget spørgsmål om at være klog eller begavet, fordi der er masser af begavede mennesker, som udmærket godt er klar over, hvor galt det står til. Altså, alle de mennesker, der har en juridisk embedseksamen, de er jo ikke i tvivl om, hvad det her betyder. Men hvorfor gør de så ikke noget? Frygt. Frygt for hvad? Frygt for myndighederne. Ja, fordi myndighederne finder sig i det her. Myndighederne spiller med på det her. Anklagemyndigheden vil rejse sigtelse efter de her bestemmelser. Dommere vil dømme efter de her bestemmelser. Det er der ikke nogen som helst tvivl om. Ja. Der er til de her hemmelige retssager, der kræves det for at kunne forsvare en person, som måske ikke engang er til stede under retshandlingen. Så skal man være særligt sikkerhedsgodkendt som forsvarsadvokat. Og der er nogle særlige efterretlige forsvarsadvokater, der er blevet sikkerhedsgodkendt til at kunne medvirke i hemmelige retssager. Så der vil altid være medløbere, fuldstændig som det var tilfældet under den nazistiske besættelse af Danmark. Der viste det sig jo, at størstedelen af Danmark faktisk var medløbere, når det kom til stykket. Ja. Så er vi blevet besat igen? Ja, spørgsmålet er, om vi ikke har været besat længe. Af hvem? Jamen, vores stolte allierede USA er jo tydeligvis dem, der, om jeg så må sige, træffer bestemmelserne på vores vegne. Det er jo på anmodning fra USA, at de her ting sker. Det er på anmodning fra USA, at vores forsvar medvirker til handlinger, som klart er i strid med international ret, og som derfor er krigsforbrydelser. Sådan som det er sket i Irak, sådan som det er sket i Libyen. Og formentlig også i Syrien. Det er skrækkeligt at se alle de krige, hvor mange mennesker, der faktisk er døde på grund af en enkelt handling. Ja, og hvis vi skal tale om fake news, så kan man jo nok sige, at den barrage af propaganda, som ramte os via de etablerede medier op til invasionen i Irak, det er vel nok det enkelte største release af fake news, at vi har oplevet. Vi ved i dag, at det var løgn stort set alt, hvad vi fik at vide. Vi ved, at der ingen masseudlæggelsesvåben var. Vi ved, at Saddam Hussein ingen forbindelse overhovedet havde til Al-Qaida, tværtimod, så blev de forfulgt i Irak. Og for det tredje, så ved vi også, at det, der måske fik os til at acceptere invasionen sådan rent emotionelt, nemlig at Saddam Hussein skulle fjernes,
Det kunne have været løst på en helt anden måde, for han tilbød faktisk gennem den spanske regering at gå i eksil. Ja. Men det var amerikanerne ligeglade med. De gennemførte invasionen alligevel med vores assistance, og det har kostet cirka 1 million civile irakere livet. Hvis vi lige skal runde det her af. Jamen altså, vi må med alle til rådighed stående midler modsætte os, at der indføres censur i Danmark. Det kan ikke lade sig gøre. Det er grundlovens paragraf 77. Censuren kan ingensinde genindføres, står der i grundlovens paragraf 77. Censuren kan ingensinde genindføres. Så vi skal have styr på, at der ikke bliver nedlagt. Og medmindre der finder en grundlovsændring sted, der fjerner paragraf 77, så vil en indførelse af censur i Danmark simpelthen uden nogen som helst form for tvivl kunne karakteriseres som en statsforbrydelse. Ja. Men det her, der har været mange grundlovsbrud over de sidste 10 år. Ja, det har der faktisk. Så der er det, vi har været lidt inde på. Både det. Paragraf 72 og paragraf 75 er de facto sat ud af kraft. Ja. Så det ville jo ikke være nogen overraskelse, hvis den her også blev sat ud af kraft, og vi faktisk fik censur i Danmark. Nej, det er absolut, hvad vi kan forvente. Lad os håbe, det ikke bliver sådan, men lad os lade det være det sidste ord for den her gang. Jeg synes, vi skal tage et nærmere kig på det igen lidt senere hen, når det er, vi ser, hvad der sker ud i Danmark i 2018. Forhåbentlig går det ikke så grælt, som du siger. Nej, det håber jeg heller ikke. Nej. Men jeg har alt muligt grund til at frygte det, mener jeg selv. Med baggrund i den her udvikling. Skal vi ende med, at vi har censur i Danmark, og grundloven bliver sat fuldstændig ud af spil? Kig med på DK Docs TV. Tak for denne gang. Mit navn er Morten Kok.